Hvad så? Hvad så? Og Velkommen til Asse. I dag så skal vi spille noget endnu mere survival. Og nu har vi faktisk ikke Luby med. Det får vi måske på et eller andet tidspunkt i videoen. Fuck. Men det bliver dejligt igen at spille noget af de her dejlige, rare spil. Der kaldes for Minecraft Gyldenflytter. Jeg skal bare ikke lige string, jeg skulle til det. jeg skal have en, hvis det er. Okay. Så skal vi bare lige have... Jeg har vildt meget brug for mad. Ja. Jeg har faktisk noget mad på mig. Du kunne lige få noget her. Så. Nu kan man komme ind i haven. Jeg skal bare lige... Jeg fjerner lige alt jungletræet, og så sætter jeg rigtig træ i stedet for. Okay, måske, jeg tror faktisk, jeg skal lige skifte texture pack. Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg beholder noget originale default texture pack. Skal jeg lige over det der. Og kommer vi egentlig til at køre off-cam på noget tidspunkt herinde? What? Hvordan fanden kunne jeg dø, det der lille? Jeg kommer. Men altså, kommer vi til at køre på off-cam herinde på nogle tidspunkter? Altså, hvor vi spiller? Ja. Altså, uden de ved det? Ja. Ej, det synes jeg ikke. Jeg synes, de skal have lov at følge med i. Jeg synes, I skal have lov at følge med i, hvordan... Ja, men altså, hvis der kommer til at være et eller andet kedeligt noget, hvor vi bare bygger. Og jeg skipper altså ikke, når vi miner, fordi det ved jeg, der er rigtig mange, der godt kan lide, når folk miner. Men hvis vi for eksempel står og bygger en eller anden lige mur, eller sådan noget, det tror jeg ikke, der er så mange, der er sådan... Altså, det kommer an på lige, hvor stor den der mur er. Ja. Hvorfor ligger der læder? Det er mit! Det er mit! Nå, Der er fucking skelet. Asger, du har taget mine ting, har du ikke? ikke alle. Men jeg ved ikke lige, hvad for nogen det er, at jeg har taget. Hvad var det for noget, du havde? Må jeg lige få benene? Knoglene? Jeg har ikke fået nogen. Fik du knoglen? Nej, det gjorde jeg. Hvor fanden blev knoglene så? Fordi jeg så nogle knogler flyve. Okay. Du fik alle... Nej, jeg ved ikke, hvad du fik. Det er skidt. Der ligger læder her. Nå, det er nok mit. Nej, vi har ikke engang brug for det. Det er bare heste, vi skal dræbe. Fordi man får læder af heste. Hvor dejligt. Nå jo. Så vi har faktisk slet ikke brug for køer. Ej, det er dejligt. Nå, det har vi sgu da ikke. Vi skal bare ud flæk. Der er mega mange heste i sådan det her område, hvor vi bor. Ja, og nej, men vi skal nu ikke flække, men vi skal have en farm. Kan vi ikke flække nogen af dem? Jo, nogle af dem kan vi nok godt flække dem. Men ikke med alle. Sådan der. Og det begynder at blive aften. Flytte dig. Tak. Sådan der.
Jeg tror, jeg kan noget miner. Eller så tror jeg faktisk... Nej, jeg går ikke noget miner lige nu. Det første, jeg lige gør, det er lige at... en skovl i hvert fald. 2 skovle. Og så... Nu skal jeg seriøst få styr i mit inventory. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Mm-hmm. Så, hvad er du i gang med? Jeg skal til minen. Her er mine. Den skal være her. Skal jeg ikke flække grisen, eller hvad? Hvad? Nej, du skal ikke flække. Nej, det skal du ikke. Jeg skulle lige til at gøre det. Fordi at der er jo ikke ret mange grise, og vi vil gerne have en grisefarm. Grise? What the fuck? Jeg forstår ikke. Jeg løber bare lige på. Emil ramte jorden forhørt. Har du den på dansk? Nej. Oversætter bare. Fuck, det må egentlig være lidt kedeligt at kigge på. Jeg tror lige at pause indtil jeg har fået minus lidt mere. Ja. Så er vi tilbage igen. Damn. Jeg fik ikke minus så sindssygt meget. Måske var det lidt fordi, at jeg lige var inde og lige gør lidt stads ind på Byting. på vores kanal. Ja. Så. Og en channel. Hvad laver du? Er du i gang med at lave sådan, at det bliver indhegnet? Ja. Sådan at zombier og sådan noget ikke kan komme ind. Ja, og sådan der ikke for alle mulige ting, der kommer og ødelægger vores farm og sådan noget. Ja. Men det skal gå hele vejen op der også. Og så ned, igen og sådan. Ja, vi starter bare lige med det her. Ja, vi starter på. Ej, jeg tror heller ikke, vi behøver ikke mere end det her. Tænker jeg lidt. Det her det er fint nok. Så skal vi bare lige... Så skal vi... Sådan der. Og så skal vi... Hvad fuck sker der? Nu bliver jeg nødt til tømmerpasken. Sik. Hvad? 2 sek. 2 sekunder. Oh fuck. Oh shit, der er et skelet, der skyder på. Er det bare normalt græs, eller hvad? Ja, du skal søge, nej, du skal ikke godt, det er vejen. Hvad? Det er vejen. Det er fordi, at det her det er en vej, det er sådan noget nyt slags græs, der er kommet. Og det er sådan en vejgræs. Sådan noget helt nyt vejgræs, som man bruger til veje og sådan noget. Okay. Så lader jeg bare videre heroverfra. Ja. Må jeg godt lige få season? Ja. Jeg skulle da allerede blevet vildt fedt. Ja. Prøv at tænke på, kender du Saki? Mhm. Han har lige lavet sin single let's play nummer 100. Ja. Hvor han viser hele den her frem. Hele single let's play frem. Så tænker jeg også, at vi godt kunne lave den. Bare blive ved. Han har også lavet på de 2 år eller noget. Ja. Ej, hvor sejt.
Ej, hvor er det fedt, Asger. Nej, jeg kan sgu da... Der er virkelig sådan en zombie, den er pisse irriterende, og jeg kan bare høre dem hele tiden. Nej, Ludvig. Ej, fuck. Ludvig, han skal virkelig tilbage. Han skal få creepers til ikke at eksplodere noget. Hvor er han? Det er måske lidt cheat, at sådan et monster ikke kan snorre noget. Fuck, jeg har lidt liv lige nu. Men Ludvig, han er da ikke inde, er han? Jeg døde. Nej, Ludvig, han er ikke inde. Fuck. Jeg skruer lige min mouse-volumen lidt ned. Jeg dør sandsynligvis lige nu. Så Ej, det er blevet hyggeligt inde i vores lille gård. Baghave. Jeg synes, det er nice, at dyrene sådan kan skubbe til en 1,9. ja, det giver mere mening. Ja, end at vi bare kan skubbe til dem. Ja. Jeg skal hugge noget træ, men jeg kan seriøst ikke finde andre træ end de der store, tykke nogle. Men du har begyndt den, ikke? Hvad? Har du begyndt optagelsen? Ja, den er optaget. Ja. Og så nok... Lad være med at tage baggrunden hos mig, det er bare en, der sidder i baggrunden. Og så vi nok kan høre, så er vi sådan lidt noobs, eller til sådan... Ja, vi er sådan... Jeg er i hvert fald stadigvæk sådan... Rimelig sådan lidt noob til sådan at optage og sådan noget. Ja. Altså, jeg har fundet ud af sådan noget, men jeg er stadigvæk ikke på til sådan nogle ting, som at klippe og sådan noget. Jeg har bare lige købt nogle programmer, så man sådan kan klippe og filme med og sådan noget. Ellers så har jeg altså ikke gjort noget. Har du egentlig lagt mærke til den nye lyd, når man slår? Nej. Det er sygt cool. Har du fundet noget iron egentlig? Nej. Jeg døde igen! Jeg kan godt se det. Nå, men altså det værste er, at det er sådan et skelet, ikke? Jeg har 5 liv, og skelettet rammer bare plet hver gang det skyder, og det skader 2,5 liv. Okay. Per gang den rammer. Og den har bare sygt mange liv. Og nu er eksploderet en creeper. Har du fundet noget kul også? Nu er der en fucking skelet, der skyder på mig. Jeg skal virkelig ikke til at sove. Det kan vi godt. Jeg er på vej op. Bare noget af mine lille. Der er monster tæt på. Kom der. Men vi kan ikke sove, der er monster tæt på. Altså, vi flytter vores seng helt ned under her.
der står stadigvæk, der er Monster Snurby. Tager du sengene? Jeg har taget det. Vi bliver nødt til at overleve natten igennem. Ikke så fedt. Det eneste der er noget, det er at players nu kan også kan skubbe til hinanden. Prøv at skubbe for mig. Ja. Husk at lukke lågen, Asger. Men det var fordi, der var et skelet, og jeg kunne bare ikke ramme lågen, så... Fuck, de er gode til at ramme. Ja, de rammer hver gang nærmest. Så når man tænker sådan en efter en, ikke, så kan man da heller ikke bare... Dejligt. Jeg begynder på fuld liv igen. Vi skal virkelig få fældet nogle af de træer, vi har her til os. Så det sætter jeg mig til. Lukker du skelettet ind? Nej. Der døde jeg næsten. Læder, skal vi lave rustning af det? Læder? Mm. Kan vi godt. Wow, du nåede den. Hvis du har sult. Hey Ludvig! Hej Ludvig! Hey. Ludvig, vi får bygget os et hus, altså, eller et sted, hvor vi bor og sådan noget. Helt vildt hyggeligt. Okay, fedt. Jeg tipper lige over til jer så. Ja. Nej, NTP. Jeg ved godt. NTP. 0 snyd, okay? Jamen, jeg aner jo ikke, hvor jeg er. Nej, jeg kommer bare hen til jer. Vi bor ikke ret tæt til dig. Og når jeg døde 2 gange, så jeg tog det. Asger, jeg har lige tippet mig over til Emil. Men Ludvig, du døde et par gange, så jeg tog dit sværd og sådan noget. Så. Okay, må jeg gerne få det? Nej. Det er alligevel snart brugt op, og det var sådan set det eneste, jeg sådan fik fat på. Hey, Må jeg Asger, gerne jeg få har det lavet tilbage? Jeg tror... Hvad mener du? Okay. Du kan bare lave et nyt. Det var bare, jeg havde sygt meget uld på mig til, at vi skulle lave nogle senge. Nå, nej, det behøver du ikke tænke på. Hey, I recorder ikke lige nu, vel? Jo. Men dude, der var en ulv væk. Så... Jamen, I optager ikke lige nu, vel? Jo. Prøv at vente, jeg skal lige hente noget, så kommer jeg tilbage lige om lidt. Hvad er det? Jeg tror faktisk, vi skal stoppe videoen nu. Asger, sæt sengene her. Men lige. Så jeg vil bare sige... Asger, prøv lige at droppe sengen til mig.